Tak fordi du tager dig tid til at se den her lille video. Jeg hedder Janne, og jeg vil være din støtte hele vejen igennem forløbet. Prøv lige at tænke på, hvor modig du egentlig er. Du har allerede taget det første skridt til at passe bedre på dig selv. Du er den vigtigste person i dit liv. Og ved at passe bedre på dig selv, så kan du være mere for din familie. Du kan være mere for dit arbejde. Og du vil kunne klare din stress bedre fremover. Synes du, det lyder som noget, du godt kunne tænke dig? Så gå ind på vores hjemmeside og book en tid til en uforpligtende, ganske gratis samtale. Jeg glæder mig til at se dig. Pas rigtig godt på dig selv.